Kim, vi har nu spillet 5 kampe. Kan du give en status på, hvordan du ser truppen på nuværende tidspunkt? Jamen, som sagt, så har vi spillet 5 træningskampe. Første sejr, det er altid godt. Mødt 4 formentlig højere rangerende hold end også, i hvert fald 3 første sessioner, så et hold fra den næstbedste svenske række, hvor vi blev matchet rigtig godt i forhold til tempo og noget intensitet. Og egentlig spillede lige op med dem i alle kampene. I dag i Holbæk, som vi på papir skal slå, men også fik en kamp, hvor der blev gået lidt til den, og vi fik lavet nogle mål. Så det var også dejligt. Kan du give en lille status på transfervinduet her? Hvordan ser du truppen? Er vi kommet styrket ud? Ja, afgjort. Vi har jo sagt farvel til 4 spillere, men ikke 4, som har spillet så meget. Fået 2 markante spillere ind, både Jacob Ege, som har masser af erfaring fra både første division og Superliga, og Antonio, som jo har spillet 1,5 år i Thisted og været en stor profil for dem. Så de går ind og gør, at vores kan man sige, bredde både bliver stærkere, men også øger konkurrencen på flere positioner. Mandag tager I en tur til Tyrkiet. Hvad skal den tur bruges på? Den skal først og fremmest bruges på rigtig meget træning. Vi kan gå lidt mere i dybden i forhold til de taktiske ting. Vi kan finjustere lidt. Opstarten, de første 3-4 kampe, har vi brugt rigtig meget på at kigge lidt på vores defensive organisation. I dag har vi større fokus på spillet med bolden. Og nu kan vi finjustere begge dele i lidt varmere grader i Tyrkiet og få nørdet lidt mere 24 timer i døgnet med spillerne, så det glæder vi os rigtig meget til. Ja, vi har også fået en ny assistenttræner, Kasper Lorentzen. Hvad skal han komme ind og bidrage med? Og Kasper skal jo ind og bidrage med den viden, han har, først og fremmest fra spillet selv, men også med de ting, han har med i bagagen fra hans tid i Brøndby, som er akademitræner. Og så skal han ind og bidrage med masser af sparring og input til hele trænerteamet. Så det glæder vi os rigtig, rigtig meget til. Og han starter jo sådan for alvor på mandag. Jeg har haft rigtig mange snakke med ham allerede og snakket masser af fodbold. Så det glæder jeg mig til, og jeg ved, at Kasper glæder sig helt vildt meget til at komme i gang med det her projekt. Yes, og vi står helt klar til forskningen mod Thisted her. Lige nu gør vi ikke. Der er jo en 3-4 uger endnu. Det skal vi nok gøre, når vi spiller 11. marts. Vi har 2 kampe i Tyrkiet, hvor vi skal finjustere. Vi har frem, når vi kommer hjem fra Tyrkiet også. Så vi skal nok være der 11. marts på Østerbro. Jamen, tak for det. Selv tak.